Goddag, goddag. Så har vi rundt den 14. november 2018. Og jeg må indrømme, at min indre gnaver, den har virkelig travlt med at få sådan et overblik over den kantiske metafysik og, skal vi sige, epistemologi, og hvad det vil sige, at noget er sandt, og så videre. Hvor jeg synes, hver gang jeg tænker over noget, så barberer jeg endnu mere væk, at det er lige før, jeg er sådan lidt skræmt over, min egen filosofi, når jeg begynder at tænke lidt nærmere over det, at der er ligesom en bid af mig, der siger, ja, okay, det lyder måske meget godt det her, det kan godt være, at det er filosofisk korrekt, men så kan vi jo ikke udtale os om det, og så kan vi jo ikke udtale os om det. At der er ligesom den her indre trang til at være sikker på det, man ligesom tror, man ved. Og jeg tænker lidt på, at det, da jeg snakker lidt om udviklingen af bevidsthed, at jeg tænker lidt den her idé om, eller idé om, det er jo ikke en idé, vores hjernes evne til at skabe begreber, som er de her konstellationer, den skaber på baggrund af de signaler, der kommer fra ud fra virkeligheden. Og så skaber den et billede inde i dit hoved, som repræsenterer det, som den nu er i. Men det er bare en repræsentation. Det kan aldrig være det virkelige, den virkelige verden. Den kan ikke være inde i dit hoved, samtidig med, at den også er derude, hvor den nu er. Og det forudsætter selvfølgelig, at strukturen, at man tager for gode varer, at strukturen i din bevidsthed repræsenterer en eller anden form for tilsvarende struktur i den virkelighed, vi ikke kan. Så det springende punkt er, at hvis man vil sige, jamen du kan ikke vide noget, altså i princippet er det rigtigste svar, som Sokrates siger, det eneste jeg ved, det er, at jeg ikke ved noget. Det eneste viden, jeg har. Og det er, ja, det er fundamentalt rigtigt, men det er også det er at gå for langt, synes jeg, ikke? Fordi det er ligesom om din krop og din krop er skabt til at opdage noget og udføre noget. I hvert fald efter vores bevidsthedsstandarder, ikke? Og vores bevidsthed er, at vi tænker ud i fremtiden, så at sige. Vi har den her tidsfornemmelse osv. Man er nødt til at sige, det kan godt være, at jeg ikke kommer til at vide noget med absolut præcision, eller hvad vi skal kalde det. Det kan nok aldrig lade sig gøre. Det kan nok aldrig lade sig gøre. Jeg vil sige, det kan aldrig lade sig gøre. Det kan aldrig lade sig gøre. Men det er samt, altså det, at du ikke ved, om der er rådenskab i den liter mælk, du potentielt vil ind og købe i Netto, det betyder ikke, at du ikke tør købe en mælk, vel? Så der er noget cost-benefit-beregning i mennesket, som siger, det kan godt være, at jeg ikke ved med sikkerhed noget som helst, men det betyder heller ikke, at jeg ikke kan udtale mig om sandsynligheden for det. Jeg kan godt generalisere. Altså, mennesker er generaliseringsmaskiner. Så man siger, jamen, chancen for, at jeg får en mælk, der gør mig syg og dårlig, den er så lille, at jeg har ikke noget mod at købe en liter mælk og tage chancen. Men jeg kan ikke vide med sikkerhed. Så det er den der sikkerhedsfetish, som kan blive så afvæbnende, at mennesker bliver ligeglade med alting, nærmest, ikke? Fordi det er sandelig ikke, efter min mening, ideen og målet med at filosofere. Det er ikke at sætte sig ned og sige, okay, Sokrates siger, at man ikke kan vide noget som helst, og det er jo nok rigtigt. Det er rigtigt, det vil sige, at så kan jeg bare lade som ingenting, og bare, du ved, gøre sådan, der passer mig, og så at sige, agtigt, ikke? Jeg siger heller ikke nogen fri vilje, så jeg kan jo ikke kontrollere, hvad jeg laver, og
Det er helt galt, ikke? Altså, filosofi har skabt mere og flere problemer, end det har løst, ikke? Og det kan man sagtens argumentere for. Er et eller andet siden en tand her. Kender du det? Det er pisse i tanden. Men du er nok ikke kommet for at se mig stange tænder i min bil og blive frustreret over, at jeg ikke kan få et eller andet ked ud af min tand. Man er nødt til at sige, hvis man siger, jeg kan ikke vide noget som helst, så skal man bare stoppe der sådan set. Hvis man accepterer, fordi så kan man sige, hvad fanden lavede Sokrates så, ikke? Hvis det eneste, han ved, er, at han ikke ved noget. Hvis vi tager den helt derud, ikke? Hvad render han så rundt og laver? Hvis han ikke kan vide noget, så kan han kun pointere, at de andre går rundt og tror, at de ved noget, men de ved ikke noget. Så kan han gå rundt og være sådan irriteret. Altså, et eller andet sted, så kan man jo godt forstå, at de slår mig ihjel, selvom jeg... Altså, selvfølgelig er det jo ikke noget, jeg billiger, vel? Men... Han er nødt til at vide et eller andet. Ikke? Han er nødt til at vide et eller andet. Du er nødt til at sige, okay, det her det er det fundament, jeg står på. Det er det her, jeg arbejder videre fra, ikke? Og det er det, der er essensen af en filosof, det er... Hvad er det for et fundament, de ruller tilbage? Altså man siger, man er ikke en ordentlig filosof, hvis man ikke er skeptisk. Hvis man bare æder alt, hvad man får at vide, du ved, på filosofistudiet i København, eller hvor det nu er, man går, så er man en sofist. Fordi så er det stensikkert, at man bliver manipuleret til at tænke på en bestemt måde, ikke? Hvis ikke man er skeptisk over for alt, hvad man får at vide, så er man ikke en filosof, vel? Fordi så er det stensikkert på et eller andet tidspunkt, så bliver man født med et eller andet, som er noget bullshit, ikke? Og det tager man selvfølgelig for gode varer, fordi man er jo ikke skeptisk, vel? Så skepsis er fundamentet for at være filosofisk. Det er den der, kan det jo nu oppasse det der? Kan det nu oppasse? Det er den der for du ved, det jyske mul, det er helt op under tæerne, ikke? At man så ruller mere og mere og mere tilbage. Det er det, at altså, oplysningstiden jo sådan set, selvom det var oplysningstid, så var det faktisk den skeptiske tid. Ikke? Det var skepsistiden nærmere, end det var oplysningstiden. Fordi man kan sige, man bliver oplyst om, at der rent faktisk er andre muligheder, end at Jesus blev født af Gud og Helligånden, eller hvad det nu var. Og du ved, kristendom var der hele, ikke? At der er muligvis andre måder at finde ud af, om noget sker eller ej, ikke? Og det er sådan en videnskabelig metode, så at sige, ikke? Som Francis Bacon fremlægger i 1500-tallet, så vidt jeg husker. Er det 1600-tallet? Ej, men 1500-tallet, ja. Whatever. I det 1600, lad os sige det sådan. Novo Morganum, tror jeg, den hedder. Nå. Men grunden til, at man overhovedet bliver videnskabelig, er jo, at man er skeptisk. Så det er skepsisen, der skaber fornyelsen, ikke? Eller den barberer det væk, som du tror, du ved. Som faktisk er det aller vigtigste, ikke? Og det har Sokrates selvfølgelig ret i et eller andet sted, ikke? Det har selvfølgelig ret i, at hvis du vil forstå... Du kan bare flyde med på alle de løgne og lort, som samfundet og hvad vi kalder det, kulturen og far og mor, du ved, har bildt dig ind, ikke? For ikke at rokke ved båden, så der ikke er nogen, der bliver sure, og så kører det bare, ikke? Altså, følg kulturen ned i det store sorte hul, ikke? Du kan også leve dit liv. Du kan leve dit liv på din egen vilkår, ikke? Og så er du nødt til at være filosofisk. Fordi ellers så ved du ikke, hvad du skal gøre, så blaffer du bare rundt. Og så er du stadigvæk en del af det her lorte kultur, ikke? Kultur, det er jo bare en flok løgne, der bliver håndhævet ved hjælp af fredløshed, ikke? Altså, at hvis ikke du foretager de samme handlinger, som vi har besluttet, at vi altid gør, jamen så vil vi ikke have noget med dig at gøre, ikke? Det er sådan, det er kultur. Og der er ikke nogen grund til handlingerne andet, end at man plejer at gøre det. Der er ikke nogen filosofisk baggrund. Der kan være nogle religiøse, eller sådan nogle et eller andet. Jeg har hørt fra min personlige spøgelse, at man skal gøre sådan agtigt, ikke? Når du er rullet tilbage,
så når du filosoferer, så ruller du tilbage, og du ruller tilbage, og du ruller tilbage. Og til sidst, så sidder du der som Sokrates og siger, jeg ved ikke noget som helst. Udover, at jeg ikke ved noget som helst. Ikke? Men når du nåede det punkt, så skal du spole lidt frem igen. Du skal spole frem i den forstand, at du skal sige, okay, nu laver jeg nogle axiomer, som jeg siger, det her, det er sandt, uanset hvad. Eller det er ikke en sandheds, det er jo ikke en proposition. Eller er det det? Skal jeg lige tænke mig om en gang her. Den havde jeg ikke lige ventet. Den havde jeg ikke lige set komme. Lad os kalde det en proposition. Og så retter jeg det senere, hvis det er, at jeg har fortalt over mig. Men lad os bare kalde det axiomer. Du laver nogle axiomer. For eksempel er mit axiom, fundamentale axiom, at den bevidsthed, strukturen i den bevidsthed, du har, repræsenterer en valid, en brugbar i det mindste, struktur i den virkelighed, vi ikke kender. Altså, grænsen nu, mener jeg, ikke? Eller tingene i sig selv, eller det ubeskrivelige, eller hvad skal vi kalde det, ikke? At når jeg ser verden, opfatter verden, så kommer det ind igennem mine sanser, som går ind igennem min krop, som går ind til min hjerne. Fordi når vi analyserer virkeligheden, som vi ser den, så ser vi, der er den struktur i verden. Og lige meget hvad vi gør, lige meget hvad vi hopper og danser, eller du ved, så er det bare den struktur, der er der hele tiden. Uanset hvad. Og det kan godt være, at det er bare en opdigtet hjerne, noget hjernen har opdigtet, fordi det synes, det kunne være sjovt, ikke? Og sjovt nok, så kommer det til at passe med på en eller anden måde. Det bliver aldrig... Du får aldrig signaler, der modsiger det. Men det er en farlig situation, fordi du tager noget, du udtaler dig om noget, du i principielt ikke kan vide noget om. Men hvis du vil filosofere, så er du nødt til at gøre det. Du er nødt til at tage en eller anden form for chance, eller altså en kvalificeret, skal vi sige, gæt, eller du er nødt til at have et eller andet arbejde med. Du er nødt, det er også det, fordi som Kant, eller hvad hedder det, undskyld, Descartes, siger, jeg tænker, derfor er jeg. Altså, så jeg er her. Altså, det er ikke bare en illusion, eller sådan et eller andet mærkeligt, underligt. Man kan ikke engang kalde det en illusion, fordi det er jo også en kontrast til noget virkelighed og sådan noget, ikke? Altså fordi, at vi er i stand til at snakke om illusioner, det viser jo netop, at vi kan skelne mellem, hvad der er virkeligt og hvad der er en illusion. Så man kan ikke kalde det en illusion. Det hele kan ikke være en illusion, for ellers så ville vi jo ikke have en idé om en virkelighed. Så ville det hele bare være virkeligheden, og så ville vi slet ikke snakke om illusioner. Så terminologien til illusion er, kan man ikke kalde hele oplevelsen, vel? Så man banker virkelig hovedet mod. Man ender i sådan en form for filosofisk singularitet, hvor der bare ikke er nogen retninger nogen steder hen. Der er ikke noget holdepunkt, der er ikke noget. Altså, du knæver dig helt ind til benet, og så har du slet ikke nogen kompasset og gået fuldstændig amok, ikke? Og der er det, man skal holde hovedet virkelig koldt, og tungen lige i munden, og hvad er det alt sammen, ikke? For at sikre sig, at man ikke begynder at fylde ting på, som man nu lige har lyst til at fylde på, ikke? Man er nødt til at arbejde ud fra noget, som på ingen som helst måde kan være. Hvordan skal jeg beskrive det? Som ikke kan være fejlbehæftet, om så må sige, ikke? Der må ikke være nogen som helst sanse, hvad hedder det, bevidstheds modsigende ting, altså det må overhovedet ikke på nogen måder kunne være bevidsthedsmodvisende eller sådan. Så derfor kan man ikke snakke med Gud, for du kan ikke forklare, du kan ikke pege på en eller anden form for, altså hvis man snakker om sin bevidsthed og strukturen i for eksempel, at vi modtager nogle signaler igennem vores sanser, det kan vi sanse, at vi gør ved at kigge på andre mennesker, altså sige, kan du se den ko, der står der? Ja. Prøv at lukke øjnene. Kan du se den nu? Nej, jeg kan ikke se den nu. Nu kan jeg høre den, siger mu. Men altså, så vi kan se, okay, der kommer et signal fra et eller andet, som er uden for den her person, tilsyneladende.
og som kommer ind i personen, og når de lukker øjnene og stopper på det signal, så kan de ikke sanse det indtryk længere. Så hvis vi går ud fra, at vi kan stole på, at det er en brugbar, et brugbart fundament, som er urokkeligt, som er fuldstændig urokkeligt i forhold til, hvad man kan bygge videre på det, så har man da noget at arbejde med. Og det er min, det er min måde at se det på. Fordi hvis du strander tilbage som det eneste, jeg ved, er, at jeg ikke ved noget, så er det er en vigtig, det er en vigtig rundkørsel at komme ned til. Men man skal sørge for at komme ud af rundkørselen igen og finde den rigtige retning. Ja? Der er en milliard retninger, og der er uendelig mange retninger måske, ikke? Fordi vi snakker om den menneskelige bevidsthed. Så den menneskelige bevidsthed arbejder med uendelighed i et eller andet forstand. Ikke? Nå. Men det gælder om at komme ud den rundkørsel igen, fordi ellers så står du bare derinde og bliver rundtosset og aner ikke, hvad fanden du skal gøre. Ikke? Og så er det jo ikke noget, altså så er det faktisk næsten bedre, at du blev, hvor du var, og lød værd med at bruge hovedet. Ikke? Og det er ligesom der, hvor jeg, hvor min hjerne den kværner løs i øjeblikket, det er at blive ved at tænke, fordi nogle gange så jeg er i hvert fald blevet rigtig god til, synes jeg selv, at mærke, at hvis jeg bliver ved med at tænke over noget, selvom jeg egentlig synes, jeg har fundet en eller anden form for løsning på problemet, men at min hjerne bliver ved med at tænke over det, så er det nok, fordi jeg mangler et eller andet. Så er det nok, fordi enten er løsningen ikke helt forkert, eller den mangler noget, eller at jeg er kun, altså ved, at man kun er et skridt på vejen mod en endnu bedre løsning, ikke? En endnu bedre forklaring. Og det er... Altså det er måske noget, man sådan lærer med, hvor du ved, hvis man er sådan en nybegynder i filosofi, lad os kalde det, og man, du ved, man læser en artikel, hvor man bliver sådan, wow, hold da kæft, man, det har jeg da ikke tænkt på før, det er sgu da rigtigt. Ja, det har jeg da ikke tænkt på, hold da op, mand, nej. Så nu ved jeg det, nu ved jeg så, at jeg er liberal, eller nu ved jeg, at jeg er libertarianer. Og så kværner man derudad som libertarianer. Og så læser man lidt mere, og så finder man, der var jeg måske ikke helt på plads der. Der kunne faktisk godt barberes mere væk. Okay, så barberer man lidt mere væk. Nu er jeg anarkist, ikke? Og så, okay, det var måske ikke nok af sandheden, jeg skal grave lidt. Og man graver, men man har den tendens til, når man får en aha-oplevelse, nu har jeg set lyset, nu ved jeg det, nu har jeg styr på det hele. Det har du måske ikke, vel? Du skal helt tilbage til det eneste, jeg ved, det er, at jeg ikke ved noget som helst. Du ved, den tomme harddisk. Ja, den skal ikke være helt tom, vel? Den skal have et styresystem, selvfølgelig. Og det er det styresystem, som man prøver at få styr på ved hjælp af filosofi. Så det var, hvad jeg havde i dag. Jeg håber, vi ses igen en anden gang. Kan du have det godt.